Hej og velkommen til denne her video. Altså, i dag og i dag og i fordags er jeg syg. Så det vi i dag skal lave, det er 10 ting, man ikke skal gøre, når man er syg. Vil jeg vise jer. Det perfekte tidspunkt at gøre nu, når man er syg. Så lad os bare komme til. 1, 3. På et kløbebånd, så taster man op. 2. Drej helt i lågen. 3. Drik en masse McDonald's milkshakes. 4. Lad være med at løbe 100 runder rundt om huset. 5. Lad være med at tage verdens hurtigste rutsjebane. 6. Lad være med at være ude i sneen. 7. Lad være med at tage bad i isterninger. 8. Lad være med at melde dig til et maraton. 9. Lad være med at være vild. 10. Lad være med at gå ind i giftig efeu.